Små ting, som vi alle sammen godt ved, at nogle gange, det er, når vi er færdige i dag, så kan verden være et koldt, ensomt sted at være, er det ikke rigtigt? Det kan den være. Jeg prøver ikke at være ham popsangeren, der tror, han kan ændre på verden med en sang eller med en tale, det tror jeg ikke på. Men jeg tror på de små ting. Jeg tror på, hvis du, dig derovre med fladet, dig der vinker der, dig der med solbrillerne, vender dig om, kigger på din side af, giver personen et smil, et lille kram. Er du med, der gør det? Og hvad man gør som mig? Lige præcis den her næste sang her, den handler om de ting. Ting som, at du kunne tage din telefon op, ringe og sige, jeg elsker dig. Du kunne tage personen, give personen et kram, ligesom du gør der. Men den person ikke er der mere. Synd. Du har kendt med festival.